Jeg har afmonteret alle mine stik, jeg har afmonteret mine bruger, busbars, så nu er spændingen nede på det, som modulerne er, for de her moduler de siger 40 par 40 volt. Og nu vil jeg gerne prøve at måle cellerne i det modul her. Jeg har pillet bolden af, eller møtrikkerne af her, og så kan jeg tage mit batterimodul over på mit bord. Der sidder en plastikkappe her, som jeg piller af. Og nu arbejder jeg jo under 60 volt DC, og derfor så jeg skal være opmærksom. Jeg skal selvfølgelig passe på, jeg skal ikke kortslutte noget, men det er ikke sådan, at jeg får lysbue eller stød eller andet af det, og derfor har jeg ikke noget sikkerhedsudstyr. Derfor kan jeg også godt arbejde med noget andet værktøj. Nu vil jeg gerne prøve at måle mine celler. Cellerne sidder her. 1, 2, 3, 4, 5, 6 celler. Og det sidste vi ser hernede, det er en indbygget modstand, så hvis batterimanagement gerne vil balancere modulet i forhold til de andre, jamen, så kan den gå ind og aktivere modstanden, og så få spændingen ned på det, den skal. Jeg måler her fra med plus, og så måler jeg over til den første celle her, og det her måler jeg 7,7 volt, 7,97 volt, så kan jeg gå videre herop, 15,95, knap 24, 32, 40 og 48 volt. Så her, hvis jeg går over på plus her, så kan jeg se, at jeg har 47,6 volt. Så gerne vil se hver celle, jamen så kan jeg bare gå derned af de her serieforbundet. Når min celle den er på 8 volt, så fortæller mig det mig, fordi en normal lithium-ion-celle, den er på 3,7 til 4,2 volt i alt, cirka 4 volt, lad os sige det. Og det vil sige, at min vurdering er, at i det modul her, det kan godt være, der er 8 celler, men de 8 celler, de er sammensat af 16 celler i alt. Så vi har 2 celler i serieforbindelse, som skaber de her 8 volt her. Så kan jeg se her, 7,97 volt, så går jeg videre til den næste. 7,97, jeg går videre til den næste. 7,97, og jeg kan bare gå videre til den næste her. 7,97, 7,97 og 7,97. Altså de her celler i det modul her, de er meget, meget fine. De er ens, de er velafbalanceret. Så det her modul fejler ikke noget for cellerne i hvert fald. Så at sige ingen overgang til stel her. Så det var udmåling af cellerne i mit batterimodul, som vi har her på vores besøgbatteri.